Så er Skatings team kommet i rækkefølgen Stig, Esben, Mathias, Andreas, mig og derefter Johannes. Vil vi nu vælge, hvem der skal være ved. Det vil vi gøre med denne terning. En ikke helt ualmindelig, men heller ikke helt almindelig. 6-sidet terning, det er 6. Den er lidt blå. Ingen fordel for nogle af vedkommende, eftersom der er ingen blå farve i Game of Thrones spil. Jeg har taget hammeren med. Det er egentlig Martins, nu har han valgt risk, men hvis det bliver nødvendigt, så kan vi bruge den til at bestemme et eller andet. Jeg er altså i den rækkefølge, den er tydeligt at slå denne terning her. Og så ved en 1'er, så starter man altså som Baratheon, ved en 2'er som Martell, ved en 3'er som Tyrell, ved en 4 som Lannister, 5'er Greyjoy og 6 Stark. Vi starter nu. Og nu slår vi altså for Stig. Og uden at have manipuleret med terningen. Kan vi her se, at det er altså blevet 5'er. Så Stig, du er altså Greyjoy. Sådan. Så er turen kommet til Esben. Det var altså en 3'er. Så Esben er Tyrell. Esben var jo Greyjoy sidste gang. Så er der Heinz. Den anden nye spiller. En 1'er. Baratheon. Mathias. Værsgo. Du har nu mulighed for ikke at være så selvmorderisk og anarkistisk, som du var sidst. Og vi har altså Martell, Lannister og Stark tilbage. Og vi skal nu slå, hvem Andreas skal spille. Andreas skal sammen være Stark. Faktisk det præcis modsat af, hvad han var sidst, hvor han var Lannister. Martell Lannister tilbage, og det er nu mig, jeg skal slå for. En 4. Den går ikke. 4 igen. Altså det er selvfølgelig helt korrekt. Det er en Lannister til mig. Jeg var sidst Martell, og Martell bliver altså Johannes. Johannes var sidste gang faktisk netop imod Martell, og var Tyrell og stod over for mig. Vi skal nu også lige have fordelt henholdsvis Valyrian Sword, som går til Greyjoy, som spillet dikterer. Messenger Ring, som går til Lannister, og The Iron Throne, som går til Baratheon. Så må vi se, hvad der kommer til at ske. En ting er i hvert fald sikkert, de har nogle muligheder for at lave de alliancer, I gerne vil, og naturligvis i øvrigt finde ud af, hvordan slaget skal stå. Vi kan jo i øvrigt minde om, at hverken den regerende mester i Game of Thrones, eller vinderne sidste gang, Risk 2210 AD, er med. Så vi vil have en ny vinder, og altså den tredje vinder i vores gaming group, Betrayal Beer and Board Games. Og så i øvrigt, skål, vi ses den 17.